Peter Bækman, det er nogle år siden, jeg har interviewet dig som spiller. Men man kan jo faktisk godt sige, at du på en eller anden måde er tilbage igen. Kan du fortælle lidt omkring din nye rolle? Ja, det kan jeg. Jamen, ny og ny. Altså, jeg har egentlig været med i godt halvanden år omkring holdet. Mest i baggrunden, vil jeg sige. Hvor jeg har hjulpet sådan i forhold til spillersetup og spiller ind og ud og kontrakter osv. Så det er ikke sådan 100% ny. Nu er det sådan mere en officiel del, der er blevet. Men min nye rolle er jo, at jeg skal varetage spillere ind og ud af klubben til sidstes første hold. Både dem, vi selvfølgelig selv har og forhåbentlig selv producerer i klubben, men også når der skal hentes nye. Og nogle gange er vi også heldige, at der skal nogen... Der er sådan nogle videre i systemet. Så det er egentlig den rolle, jeg har. Og hvad ligger der så i det? Hvorfor er det spændende at sidde i den stilling? Ja, man kan sige, at nu er det jo ved at være en del år siden, jeg selv stoppede. Jeg har været væk fra det i nogle år. Hvad hedder det? Og det er selvfølgelig spændende at komme med omkring og lukke lidt savsmuld igen. Nu er jeg blevet for tyk til selv at spille. Så er det jo sjovt nok at kan være lidt mere omkring det. Så det kan man sige, det er nok det primære i det.